Så er velkommen til den her video i dag. Julevideo i dag. Så er det 1. december i dag, folkens. Åh, jeg glæder mig seriøst meget til at vise jer derhjemme. Så får det lige om lidt her, så skal vi videre. Jeg skal fortælle noget med VM. Og som I så i går på, ja, for eksempel TV2, eller det er VM Danmark mod Australien, så skete der bare, ja, det spillede ikke godt. Det spillede ikke godt, danskerne. Det der skete, 1-0, vi tabte. Australien vandt i går. Så jeg synes, det var ærgerligt, vi er ude af VM. Det er lidt ærgerligt. Jeg synes, det var, ja, meget. Så ja, vi går videre. Så husk at like og subscribe til denne video. Så ja, husk at gøre det. Og husk at trykke klokken, så I får hver besked, når jeg uploader en video næste gang. Så husk at gøre det. Så lad os gå videre til kanal. Okay, så det var alt for i dag. Det der video. Så husk, I vil gøre det. Der er der noget hemmeligt. Der er der en speciel video. Men det er ikke speciel, men det er noget andet. Så det får I vide på lørdag. Så ja, det var det, jeg skal vise jer. Så tusind tak for det, at se med videoen. Og vi ses næste video. Hej. Mm.